Okay. Ja. Altså, hvad gik der ikke galt? Ja. Altså, vi havde skrevet en så god film. Ja, vi har skrevet en fucking god film. Tankerne bag den var... Det var der... Det var egentlig godt. Ja, vi havde styr på kamerastilling og sådan. Ja. Så tager vi sommerhus. Ja. Så køber vi en hel kasse øl. Ja. Ja, det var nok der gik allermest galt. Det tænkte vi var en mega god idé. Det var lidt mentalt hårdere, end vi havde forventet ja. nok. Det er mega hårdt at lave skuespil, når man er fuld. Ja, nu har vi krampet været i gang med jeg er udmattet. Det er så hårdt at være skuespiller. Ja, man. Altså sådan, vi laver hele tiden noget. Hele tiden. Presset som citroner. Presset som citroner, I prøver at trække alt ud af os, mand. Så blev klokken 24. Og vi havde lavet de første 5 linjer af vores manus på 6 sider. Status er, vi ikke gider at gå i gang, fordi det er meget sjovere at lade være. Så det er ikke så godt. Hvad side er vi nået til? Side 1. Side 1. Hvor længe har vi været i gang? 3,5 timer. Men bagefter det kom der lidt mere gang i os, så vi gik i gang med at skulle lave de scener udenfor, hvor vi gik i gang med at kigge på lys og det hele, og med lyden og med rekvisitterne med øllen, og så der var det jo godt, vi havde drukket de her øl der. Ja. Og så, og så fordi I var jo lidt, var lidt tipsy, ja. Så var tingene også lidt sjovere, så vi brugte væsentligt længere tid på at så tage de clips. Og det var der nogen, der blev lidt mere irriteret over end andre. Jeg tror, du kan synkronisere lyden med den der brud. Drengene, de sidder derude. Vi har lavet 3 optagelser. Så er mig vi indenfor. Og det er jo godt. Og vi prøver at overdøve. Men det kan vi ikke. Ellers det kan vi godt. Så vi håber, at drengene tager sig sammen. Ja, jeg var så ultramækket langt ind, indtil jeg skulle fucking charte med. Så det var fint. Så fik vi filmet det, og filmens forløb, det var faktisk ikke så meget bygget op på, hvad vi filmede. Da vi var i sommerhus, det var bygget op på sådan nogle flashbacks, som mig og Nora ville lave. Ja. Men så kom livet i vejen. Altså, ja. Man har kæreste, man har job. Alle de hverdagstingene, og så... Ja, præcis. Man har andre eksamensprojekter, og så lige pludselig så kommer man til stykker, hvor man lige pludselig skal til at... Man gerne vil klippe det hele sammen og sådan noget der, og så skulle man til at filme de sidste clips, og så kommer der simpelthen noget sygdom i vejen. Ja, så dagen før det skal afleveres. Sidste dag, hvor vi kan nå at filme noget, fordi at det er sidste dag, hvor jeg kan klippe det sammen i dag, fordi jeg skal arbejde i morgen. Så kommer Nora ikke, fordi han bliver syg. Ja. Så, og det er jo sådan der. Det er jo sådan der. Ja. Men så er det så, i stedet for at vi kommer på den, i stedet for at vi vil lave en kortfilm, så vil vi så lave en dokumentar af, hvordan at vi har lavet en mislykket kortfilm. Og så ja. Det havde potentielt til at blive en vældig god film. Ja, det er jo det, vi snakkede om, at efter vi var kommet hjem, at måske skuespillet ikke var det bedste, men det er generelt en flot film. Ja. Altså man kan virkelig se, at der er lagt nogle tanker bagved det, på de forskellige med, hvor lyset så kommer fra og alt det der. Ja. Og vi ønsker, vi måske kunne have, at vi kunne have kommet ud med det produkt, som vi egentlig havde håbet på til at starte med. Men jeg tror nu stadigvæk, at det næste her, vi kommer til at lave i stedet for, det bliver rigtig godt. Det var også et ambitiøst projekt. Ja. Det var det. Det var det virkelig. Ja. Det var sådan noget.